I dag, der skal jeg ud og prøve at sejle med spiler. Og jeg har glædet mig som et lille barn hele natten. Jeg har sovet sådan lidt on and off, men jeg har bare tænkt på, hvornår bliver klokken 10, så vi kan tage afsted. Så det bliver sindssygt spændende. Jeg tror kun, jeg har prøvet at sejle med spiler én gang i hele mit liv. Så wop, det bliver fedt det her. Og kvadratmeter er det, siger du? Det er nok over 50. Okay. Så har vi sgu få sat fuldsejl her ude på Maxi. Og så har vi vores berømte kaptajn her, som styrer båden i alle slags vejr. Og vi har sat store sejl og fuld genua. Hvor meget blæser det her? Jeg tror det blæser en 6-7 sekundmeter måske, hvis vi er heldige. Og farten siger 6,1 6,2. Det er meget fint. Så skal vi lige et stykke herude af, og så har vi tænkt os at prøve at sætte spiler for første gang, så se hvordan det går. Det er jo lidt spændende.
Okay, det er for vildt det her. Jeg har fået sat spileren nu. Det virker sådan okay. Jeg må lige komme op, så kan jeg se. Ikke vanvittigt meget vind, men alligevel så sejler vi nogle gange 7 knop. Det er sgu meget godt. Vi er lige over i ham helt over. Er det svært at styre? Fine spiler. Det bliver sjovt at pælte ned igen. Hvor hurtigt sejler vi? 6,7 km. Jeg tror bare, vi dropper det med genøj.